den her video vil jeg vise, hvordan jeg skal se ud til i morgen til Halloween. Den her video, der har jeg sådan en kjole på, ligesom Fru Adams. Den er sgu meget flot. Og jeg har sådan en sygt flot halskæde på. Og så med sådan en fed kappe, sådan en rosinkappe. Altså sådan en gennemsigtig rosinkappe. Og så med sådan her. Og trick or treat. Og så har jeg sådan nogle lækre strømpebukser på. Ui. Jeg har sådan nogle her handsker, og jeg skal have fake nails, make up på. Fordi jeg har så spændende. Jeg skal også have ørering i. Og jeg elsker mit hår. Så det er sådan, jeg skal se ud til Halloween. Det er mit Halloween-kostyme. Og jeg går efter som en op. Men jeg kan ikke finde min hugtænder. Det er lidt risky. Så det er mit gå efter. Hej. Jeg håber, jeres Halloween-kostyme er sygt godt. Skriv det i kommentaren. Hej.